Hej og velkommen til vores vlog nummer 27. God fornøjelse. Jamen, KTU Service har været ude og besøge Sønderborg Skydeklub i Humlehøjhallen, hvor vi har været ude at skyde med pistol og med riffel. Og vi fik 25 skud i riflen og i pistolen. Og det var rigtig skægt. Flere af mine elever gjorde det, men der var nogen, der bare kiggede, fordi de syntes, at det var lidt grænseoverskridende og at skulle skyde. Men alle synes, det var super sjovt. Og mange af os ramte plet, og vinderen gider vi ikke snakke om. Og flodheste er kede af, at det skifter deres svedfarve til rød. På lørdag den 12. april kommer Rune Klan til Sønderborg og genfører det stribede show, et af hans nyeste, kl. 19 på Sønderborg Teater. Og der er stadig billetter at få ind på billetnet, så skynd dig at få dem, inden det hele er udsolgt. Mennesker, myrer og chimpanser er de eneste levende organismer, der organiserer krig mod andre. Kom den sorte enke spiser handen efter parring. Er det sikkert sex? Sønderborg Produktionshøjskole afholder en fotokonkurrence, hvor temaet er internationalt. Du skal sende dine billeder til jo-s-p-h.dk. Deadline er den 25. april kl. 12. Så kom i gang med at tage nogle billeder. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Kører vi? Tak fordi I så med. Husk at like os og surprise. Tak fordi I så med. Husk at like os og Tak fordi I så med. Husk at like os og subscribe. Tak fordi I så med. Husk at like os og subscribe.